Vi begynder jo sådan, altså med det faktum, at I har jo sådan, du har jo leveret hits til danskerne i 30 år. Hvordan begynder inspirationen til en ny sang? Altså inspirationen til en ny sang, altså lad mig slå fast allerførst, ikke? Det er, at sangskrivning er jo ikke raketvidenskab. Det er ikke en formel, man sådan ligesom kan slå ned i, og så sige, vi starter her, og så slutter vi der, og hvilket var, hvad skulle bevises? Quod erat demonstrandum, som vi lærte i skolen. Det er forfra hver gang, og uanset hvor stort et hit, du har lavet sidst, så skal du ligesom i gang igen med et eller andet. Men altså, når det er sagt, så starter enhver ordentlig sang starter med en idé, som jo ikke bare kommer selv, men den kommer faktisk, når man forsøger at leve et liv, ikke? Som vi alle sammen gør. Det, der så er blevet min opgave i forbindelse med at spille det orkester, jeg spiller i, det er at undersøge, hvad er det for et liv, vi lever? Hvad er det for nogle problemer, vi slås med? Hvad er det for nogle store følelser, vi skal igennem? Og hvad er det, der sker med os, når vi bliver udsat for det, vi lige er blevet udsat for her til folketingsvalget? Et eller andet, som ingen af os helt forstår, hvad i grunden er. Og det der skal man jo bruge nogen til på en eller anden måde, og ikke at blokke, og ikke at lægge det ud og poste det, men til at måske at fordøje det, og måske tænke over det lidt, og lade det vokse, og lade det udvikle sig, og måske også kan man ende med, at man måske får skoven under noget, som vi alle sammen har gået og tænkt, hvad fanden er det grunden, hvorfor har det så mærkeligt indeni, ikke? Og det kan jo, det kommer jo meget konkret til udtryk nogle gange, når du får sådan skoven under. Du fortalte blandt andet lige før, at forleden cyklede forbi en port, og så begyndte der at ske noget. Ja. Hvad var det? Jamen, jeg kommer ud af en forretning, og så er der en port, og så står sådan en type, som jeg med det samme ved, at der må jeg lige kigge væk, fordi ellers risikerer man kommer ind og siger, åh, fedt, den der med Vestergade, fed så. Og det er nogle gange, så er man ikke lige i humør til at høre den. Men så, da jeg så går forbi, tænkte, hvad fanden? Det var sgu da Bob Dylan, der stod der. Og så var det, jeg tænkte, det skal jeg da simpelthen lave en sang om, ikke? Og straks så på vej hjem, vi hører den, så bare begyndte den til det. Er det et kommende TV2-nummer, det her så? Det er så et kommende TV2-nummer, som vi glæder til at spille her om vores tid. Urpremiere. Ja, endelig. Men altså, det er jo ikke fordi det her, det er, som sagt, det er ikke raketvidenskab. Det er heller ikke fordi det her, det er nødvendigvis stor kunst. Men det er bare en iagttagelse, som er opstået fuldstændig spontant i går. Ikke? Her kommer så nogenlunde ubearbejdet. Nogle gange bliver livet større end stort. Jeg synes, jeg så Bob Dylan stå og hænge i en port. Jeg skulle have spurgt, hvad så? Is it rolling, Bob? Bliver du aldrig træt? Kan du ikke selv sige stop? Er det flugten, der driver den der never ending tour? Er bevægelsen væk det eneste, der dur? Det er jo sådan begyndelsen hvor til det. Hvor er det vildt? Og det er, fordi du ser en mand, der står i en port. Ja, men jeg har faktisk set, jeg prøver at finde ud af, hvor han... Må jeg se sæden? Undskyld, nu bliver jeg lige nysgerrig. Så kører du hjem, og så grifler du det her ned? Nej, jeg tager selvfølgelig iPhone'en og får det ned. På en lap fra et hotel, kan jeg se. Det er virkelig... Ja. Ej, hvor er det sjovt. Det er sjovt. Det er et kommende, det bliver penge med det der. Det gør den ikke. Det må du godt lige glemme her. Ikke? Ja, det der er jo interessant ved den her, det er jo, at fordi, hvis man snakker om det, I kaldte, jeg ved ikke, om I kaldte det, men kaldte I det troldmandens værksted, ellers, så lad os så sige det, så er jeg så hermed, udnævnt til at være troldmand. Det har vi kaldt det for. Nå, men i hvert fald, det er jo, at den skriver sig så ind i en tradition, hvor for eksempel Leonard Cohen, den største sangskriver af alle, han... har jo i en af sangen, der henvender han sig til Hank Williams, hvor han spørger, hvor han siger, jeg skrev et brev til Hank Williams for at spørge, hvor ensomt bliver det. Jeg har ikke fået svar fra ham endnu, men jeg kan høre ham hoste hver nat en etage over mig her i The Tower of Songs. Ikke? Så der er sådan en tradition med, at man kan skrive til sådan nogle kendte i en sang, og så spørge dem om det, man i virkeligheden gerne vil have svar på, men måske også tillægge dem nogle egenskaber eller nogle overvejelser, som i virkeligheden er ens egen. Og nu nævner du selv Troldmandens værksted, og det ligger måske lidt ydmygt i en tilbygning til jeres hus i Øgade-kvarteret i Aarhus, og vi kan lige prøve at se det her. Hvad sker der? Altså, hvad sker der ude i... Der var tyk tåge, så det ud til. Vi har faktisk billeder, men det skal nok komme. Fast i maskinen igen her til morgen. Hvad sker der derude? Jamen, der sker jo det, altså primært sker det, at hvis man er i den fase som sangskriver, hvor man skal skrive sangen, og det er man jo sådan set døgnet rundt, og skal altid stå til rådighed, det er princippet som sangskriver. Der er ikke mulighed for at, ligesom at sige, nu tror jeg går til konfirmation eller bryllup eller et eller andet. Man skal altid være klar til at fange en god idé, når den er der. Ikke?
Så det der sker, det er, at i selve sangskriven finder jo sted foran tv, altid en guitar i den periode. Og så sidder man også, og lige pludselig er der sådan noget, som for eksempel det her. Hey, kunne det ikke være anstedet til en sang? Og så synger jeg et eller andet, som lige falder mig ind. Som for eksempel. Nu da vi ikke er kærester mere, kunne du måske bare lade mig være? Og det er sådan set det eneste, jeg har som udgangspunkt. Så der starter det? Der starter det, ikke? Men det starter med en linje, som er nu da vi ikke er kærester mere. Eller faktisk, nu da vi ikke mere er kærester. Men kærester er vildt svært at rime på, så man er nødt til at bytte mere om til sidst. Fordi der er der både diskutere og risikere og nogle andre sådan fagtekniske ting. Og det er jo faktisk det nummer, I kommer til at spille live senere her. Godmorgen, Danmark. Inden vi nørder lidt videre i, hvordan det blev til, så lad os lige høre et par strofer af det endelige resultat. Det kommer her. Ja, det kommer. Jeg kan sige, at guitaren stemmer. Ja. Det lyder i hvert fald sådan. Altså, hvordan går den her strofe, den her linje, du har, og så det her lille hook, du har på guitaren, de her få akkorder, hvordan går det hen og bliver til det her? Jamen, det gør det jo i den proces, som vi har i bandet, hvor vi starter med at lave en demo. Jeg kommer med en skitse, og så giver den videre til vores trommeslager. Men er det nok at komme med, altså bare at sige... Ja, det er det faktisk. Og så snakker vi om det, og alle får det med hjem og høre, og så mødes vi så med produceren, som i det her tilfælde, og Andreas Sommer. Som blandt andet har produceret Marie K. Præcis. Og så, og så hører han sangen, når vi indspiller en råskitse, og så siger han, det lyder rigtig godt, men skulle der ikke være et eller andet, der ligesom løfter det op til sidst? Og det, den besked får jeg jo så som sangskriver, og faktisk får jeg at vide at gå hjem og skrive et eller andet, som vi kan få postbud til at synge med på, eller fløjte med på. Hvordan er det? Er det stadig, altså du har formodet at præsenteret sange for orkestret 30 år, er det stadig sådan sårbart? Altså kan man stadig blive sur eller ked af det, når de siger, at du må lige hjem og skrive om? Det gode ved det her band, jeg spiller i, det er, at de er meget, meget loyale. De siger aldrig, at det er ikke så godt, men jeg kan se det på dem. De ved ikke, men jeg kan se det på dem, når de synes, det er fedt, og når de ikke synes, det er fedt. Så det sårer jo en dybt hver gang. Det gør det stadig. Ja, det gør det. Men altså, det er jo, ja, altså, men nej, det der er i det, det er, hvis man jo laver en sang, som jo skal, hvis den skal virke, og hvis den skal have nogen mening, så skal den jo risikere et eller andet. Man skal have noget på spil, man skal jo mene noget med det, og man skal også turde udlevere sig selv. Og første gang, man spiller sådan en sang for nogen, for, altså det ved alle drengene, man går ikke hen på møder en og siger, hvad så, hvordan føler du i dag? Ikke? Altså, man føler ikke noget i dag, man har det altid godt. Mm. Men, så den der sårbarhed, der ligger i, der skal være en sang, den er jo svær lige at første gang lige skulle præsentere for nogen som helst. Ikke? Men man ved jo, at den skal ud, i den sidste ende skal den ud for et stort publikum helst.